fuldstændig åndssvagt. Du burde lave det simpelthen, hvor han fik sådan et rør til at tage med de der raps. Velociraptor. De der raps. Det er fordi, jeg fik lige den der op i skolen. Nå, du er så sød. Raptorer. Raptorer. Hvad vil du gerne sige til dit forsvar? Ikke det, dig. Jeg vil sige, du burde få sådan til at kigge. Ja. Men vi snakker da fint udmærket uden sådan en. Kom så, Nulle. Nej da. Grisebasse. Grav du ned til Kina. Grav ned til Japan. Grav hjemme. Jeg tror, hun har fået øje på ham der. Kias kongedømme. Så er dronningen hjemme. Ja. Det tager vi nok fint. Ej, det kunne så for sjovt at tænde en dag, kunne det ikke det?